Okay, vi hiver mig. Kom. Und der Ostjame. Carsten, prøv ikke engang at hoppe ned fra baglæns ud af det. Ja. Det regnede ikke stik i går i på. Nå, regnede du hurtigt ud, Carsten? Den er klar. Ja, og så kom... Du var desværre lidt for hurtigt. Okay, 3 minutter ring. Det er der lov. Er du klar? Ja, klar. Jo. Ja, dramatik. Har god tid. Tiden er god. Der bliver kørt på armkræften. Det er snydt, der er nogen, der har prøvet det før. Så er du halvvejs. Ingen mos. Nu er du gået 7,5 meter på jorden. Det er så sygt. Nå, mærk knuset. Lad være med at kigge ned, jeg sagde. Lad være med at kigge ned. Ja. Det er også på nu. Du var 2 meter længere op, så du kørt tøjfrit. Kom lige rundt med vognen. Kom lige over. Der er noget smukt i 2 meter. Det går godt. Stoler på, det bliver færre, ikke? Hvad? Stoler på, det bliver færre, ikke? Det er bare, der er 2 mand hele tiden. Bare tjek. Så giver den jo noget andet. Du skal have benene op. Kan du ikke se, der er 2 under dit højre ben? Der er højre, kom ind. Ja, Og benmusklerne er. Godt. benmås. Hey! Go! Yes! Det regner med et par bygger. Du kan bare lige stå og slappe lidt af. Bare slap lidt af, så. Du skal ikke ud, så. Slap lidt af i det venstre der. Bare så lidt stå. Så kan du have noget kasse. Det var okay, der er nogen, der har tusind med op, så de skruede på mig, ikke? Ja. Nu giver dig et tegn. Det var en fortid til start. Ja, ikke nærmere 2 sekunder forløbig. Ej, Johnny, det var det ikke. Du var 22 sekunder endnu, Du er ikke bare vinde, men er bare med for at være med. 20 sekunder. Jamen, det er det, jeg beviser lige om lidt. Det hurtigt, det går jo. Det hurtigt overstået. Nå, bare røde. Ja, okay, så kan vi også. Nå, det er bare en monster. Ja, kun godt 10 sekunder. Ja, så er der 10 sekunder. Nå. Nu begynder han også at røde. Jo. Har du ikke fået nogen morgenbar, Johnny? Johnny, hvor kan kakao? Johnny, er det fordi du er presset i musklerne, eller er abstinenser? Der er en kongobajer og julebryg på toppen, Johnny. Ja. Kroppen ind til væggen, det er nemmere, så hænger man ikke ud i armen. Nej, du tager det for mig. Den dræbende tavshed fra Johnnys side, det må tyde på, at han er presset. Ja, det tror jeg så. Eller hvad? Med solbriller og sådan noget. Johnny har knokker bare med lige nu. solbriller. Nu bliver de koldt, altså. Solbriller, kasket. Og charme. Og klaver og charme. Nu kommer... Ja. Han kører godt om Carsten. Ja. Det kan være Johnny på ødelagt, det er Det er også med, om Johnny også styrer det der. Ja, det er godt kæmpet. Kom til. Kom til, Carsten. Nej, det gør jeg. Og så Johnny! Gør det, hvorfor bliver det ikke bare? Ja, det er det. Det er sgu stort, ikke? Overstå. Det er livret på, det der, Johnny.
sige, når de krydser forbi her, når du kommer lige ud på den her. Når du krydser forbi. Ja, okay. Altså, vi skal lige have en... Okay, så gør det. Herudfra! Vi skal herude ligge begge to. Herude ligge. Her er det ikke ligge. Kom her, sig det ikke. Nej, de skal ligge på linje. Hold kæft, hvor er de presset. Og mit far er i hånden. Kom nu, Peter! Det er 2 år siden. Come on! Go, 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 go! Jesper! Lad det, vi kan 2 uger, fordi så kan vi kalkulere med tiden derude. Carsten, må du løbe til du? Ja. Det var bare for noget kulsejler i mig, så man lige må lave sådan en... Jeg bliver aldrig rykket op. Jeg troede det. Han rammer ikke der. Er du på? Yep. Hjemmevideo. Haha, det var sødt. Og det er Let it be.